Ibofobi, det er et gammelt egyptisk udtryk. De gamle egyptere, de havde en fobi over for fuglen ibis, som jo er et gammelt egyptisk symbol. Og det har så overlevet til vores tid, fordi ligesom så mange andre ting fra det gamle Egypten, så er det noget, som historikere graver i og bliver ved med at tage op. Så navnet ibofobi har altså overlevet til vores tid som fobien imod ibisfuglen fra det gamle Egypten. Ja, ibofobi hedder det. Det er, som ordet siger, fobi, noget man er angst for. Så ibofobi må selvfølgelig være angsten for ib. Det er noget, vi er meget vant til inde på kontoret, hvor ib hver eneste fredag sender tusindvis af mails til os, vi skal forholde os til i weekenden. Ja, ibofobi, det er angst for palindromer. Og palindromer, det er, som vi jo alle sammen ved, ord, der er ens, enten de staves forfra eller bagfra, som for eksempel Otto. Men en anden form for ibofobi er selvfølgelig angst for ib. Ib var tidligere synonym med rektor, og det er angst for rektorer. Så er der andre, der har taget benævnelsen rektorer, selvom jeg troede, det oprindeligt var reserveret til mig alene. Men altså angst for ib eller ord, der kan staves ens forfra eller bagfra. Som ib for eksempel. Nå nej, det er bi, det er noget andet. Nå! Ibofobi, det er jo angsten for at få ib, som kan være stærkt problematisk. Det er en bakterie, som hedder Escherichia borealis, som lever i sådan lumpen vand, altså i temperaturer, der er omkring de der 30-40 grader. Man kan blandt andet få ib, hvis man står derhjemme i brusebadet, og vandvarmeren ikke har varmet vandet højt nok op. Og det er særdeles problematisk. Man kan få ledproblemer, og faktisk i yderste tilfælde med meget ib, så kan man faktisk dø af det.